Danske forskere har fundet årsagen til migræne. Smerten opstår, når blodkarrene i hjernen udvides. Ny medicin kan derfor være på trapperne. Det vi har brug for, det er at få en medicin, som kan få os på benene relativt hurtigt. Vi har ikke lyst til at vente alt for længe, når vi tager vores medicin, inden den virker. Og som virker sådan, at vi fungerer som normale mennesker, selvom vi har migræne. Novo Nordisk Fonden har netop doneret 2,5 millioner til forskningsprojektet. Generalsekretær for NATO, Anders Fogh Rasmussen, på vej ind i det Nationalhistoriske Museum på Fredensborg Slot for at deltage.